tænker nu. Det er bare, hvordan den tegner. Det er bare, hvordan den tegner, far. Ja, det tegner fint. Og den her tegner ikke så fint. Må jeg se, hvad det er? Den her. Au. Det er fordi den tegner lige så det far. Du skal tage den der. Far, det er ikke Okay. noget hjerte, jeg har, far. Jo. Jeg kan ikke vente med gitaren. Rus, din malebog, den er vendt rundt på hovedet. Du har ventet forkert. Ja. Jamen, den